Udnyttelsen af godt og vel 1 million kvadratmeter bynære havnearealer i Aarhus er i fuld gang, både over og under havoverfladen. Det kunne medlemmerne af Privat Boligforum konstatere under en rundvisning i Dok 1, et af de nye bygningsværker nærmest byens centrum. Der er 1000 pladser i anlægget her. Her opføres med støtte fra Realdania et teknologisk avanceret fuldautomatisk parkeringsanlæg. Hvis nu bilen den skal holde på det midterste niveau, så stopper elevatoren ud for det midterste niveau. Parkeringsanlægget bliver Europas største af sin art, og et vigtigt og men usynligt bevis på den rivende udvikling, Aarhus står midt i. Det, at der i Aarhus bliver bygget for en sted mellem 30 og 40 milliarder kroner lige i øjeblikket, og vi ser en fuldstændig forandring af det fysiske udtryk af byen, det hænger jo sammen med, at der er et stort ønske om at bo i Aarhus. Jakob Bundsgaard byder årligt 5.000 nye aarhusianere velkommen til Danmarks næststørste by. En tilgang i den størrelsesorden kræver et stærkt øget udbud af boliger. Og det er et tema, som interesserer medlemmerne af Privat Boligforum. I Drostfonden har vi rigtig mange ældre boligudlejningsejendomme. De ligger så i København. Men det kan jo være rigtig, rigtig spændende at høre en historie om, hvordan Aarhus har arbejdet for at få sat gang i deres byudvikling. Jeg interesserer mig jo for byggeri, og jeg har en stor interesse inden for ejendommen. Og i kraft af, at jeg så er aktionær i et ejendomsselskab, så har det jo en stor interesse for mig, det her. Og så kommer man ind, og så har vi borgerservice herovre til højre. Det her er jo i virkeligheden en udvikling, som først og fremmest er båret af private investeringer i boliger, i erhverv, men også i kultur. Og det at have et meget tæt samarbejde, og også en fast ramme omkring den planlægning og en retning for den udvikling, vi gerne vil have, det er med til at skabe kvalitet, det er med til at skabe værdi. Og det er også det, der gør, at langt størstedelen af de investeringer, der bliver lagt i Aarhus i de her år, er jo private penge. Jo, men det er det der med, at By og Havn, det er jo et privat aktieselskab. Turen rundt på det store havneareal ledes af en veloplagt Gösta Knudsen. Den tidligere stadsarkitekt giver medlemmerne et farverigt indblik i de voldsomme fysiske forandringer, som Aarhus gennemgår i disse år. Det drejer sig om, det er at lave en række pladsdannelser, som er åbne for offentligheden, så de kan komme helt tæt på vandet. Så er der så selve bygningerne. Men der har det været et mål hele tiden, at det skulle være en spændende arkitektur med noget på hjerte. I Parkhus 27 giver Bente Lykke Sørensen, chef for Arealudvikling Aarhus, et overblik over projekter, planlægning og det tværfaglige samarbejde, som i sidste ende skal skabe en tiltrækkende by. En by, som igen er kommet tættere på vandet. Den der glæde ved at kunne komme ned og se reflekserne på en vandflade, høre mågerne og høre vandet som klukker, det synes jeg, det giver en helt ny kvalitet i vores byliv. Det, der er det langsigtede mål, det er jo til stadighed at kunne skabe en by, som er rammen om det gode liv. Og det handler om kvalitet i den måde, vi bygger på, men det handler jo også om kvalitet i den måde, vi er sammen på, den måde, vi mødes i byen, den måde, vi indretter vores infrastruktur. Den der, kan man sige, planlægning, vi kræver at byudvikle, og den måde, man har grebet tingene an her i Aarhus, det synes jeg har været rigtig spændende at få lidt indblik i. Det var vist det. Det allermest fascinerende, det var det automatiske parkeringshus. At komme ned og se det med elevatorerne, der kører rundt dernede og skubber bilerne ind og ud. Det er en rigtig, rigtig smart måde at løse ting på.